Hej, så er vinteren jo kommet, og som I allerede har set, så er der begyndt at komme is på vandet. Og jeg kan jo fortælle jer, at det bliver kun værre herfra. Så det betyder jo, at vi skal til at have vores vinterjakker frem, og her er vores bud på, hvordan du eventuelt kan gribe det an. Geared hoodie, som jeg selv har valgt at iføre mig, den har I formentlig hørt om før, men det er stadig vores bedste bud, så længe vi ikke skal løbe rundt i skovbørnehaven, men kun skrabe lidt sne af bilens rode og så afsted. Perfekt til tørt vejr og til en temperatur, der går fra +5 til måske -5. Lige nu, der får I den til 1.500 kroner. Så har vi Banesen Down. Det er en klassisk dunjakke, men her med masser af fede detaljer. Derudover er den fantastisk varm, og hvis du søger en vinterjakke, der kan bære dig gennem en kold og en tør vinter, jamen så er Banesen Down det perfekte valg. Den er fantastisk i al slags vejr, når temperaturen er under 0 grader. Prisen i øjeblikket, den kan du se på Trendy Sport. Enforceren er den sidste, vi har med her, og det er en klassisk skijakke. Du får altså en jakke med for, der er både vand- og vindtæt, og som kan holde dig tør og varm hele vinteren, og til med fungerer som en lækker, funktionel og blæret skijakke, måske til årets herretur. Prisen kan du ligeledes se på Trendy Sport. Det var vores 3 hurtige bud på, hvordan du skulle klæde dig, hvis du skulle ud og have en vinterjakke lige her, lige nu. Se flere farver og modeller på Trendy Sport, eller kig forbi butikken, så kan du sådan set også prøve de forskellige jakker, og det kan vi gøre med det samme. Rigtig god vinterdag derude.